Hej alle sammen og velkommen til. I dag, der tænker jeg, vi skal snakke om noget, som jeg faktisk gerne har ville snakke om i lang tid, men aldrig nogensinde har fået det sådan gjort. Alkohol. Hej. Så det er den her mikrofon igen. Og mig igen. Hej, langt til siden. Der er cirka gået 2 uger siden nytår. Og det er simpelthen januar måned, hvis der er nogen, der virkelig bare har sovet længe siden den 1. januar. Så er det faktisk lige i dag, hvor jeg optager, og nok også hvor videoen kommer ud, den 12. januar. Til dem, som har fulgt med på kanalen, så har jeg faktisk lavet en video på et tidspunkt, hvor jeg ligesom ændrede min livsstil fuldstændig, og sådan, ja, ligesom gjorde alt for ligesom at prøve at ændre, hvordan min krop var indvendig. Det lyder lidt... Men i slutningen af den video, der sagde jeg simpelthen, at mit nytårsforsæt skulle være, at jeg ikke måtte drikke alkohol i et helt år. Og det har jeg holdt. På den ene side, så kom jeg selvfølgelig til at tænke på, at det holder jeg nemt. Men på den anden side, så havde jeg den der tvivl indeni, om jeg overhovedet kunne gøre det. Og det er egentlig mest fordi, at jeg bare sådan har rygrædet som en regnorm nogle gange. Men samtidig så tænkte jeg, ved du hvad, hvis jeg klarer det her, så kan jeg klare alt muligt andet også. Og grunden til, at den her video kommer sådan lidt sent på den, det var også fordi, at efter jeg havde klaret mit et år uden alkohol, så tænkte jeg, altså, jeg nok lige skulle have lidt tid. Lad os sige, at jeg havde fuldført det, og så gik der en uge, og så var jeg måske sådan... Drik jeg bajer hver weekend. Det ved man aldrig, men det kan jeg så fortælle jer, det er ikke sket. En anden ting, det er, at jeg var lidt så nervøs for at lave den her video, for det måske godt kan tolkes på mange måder. Jeg kan lige så starte med det hele. Grunden til, at jeg faktisk lavede den her challenge af mig selv, det var faktisk fordi, at jeg følte, at jeg havde fået et lidt usundt forhold til alkohol. I 2016, der lavede jeg en video, som I lige så et lille bitte klip af før, fordi at jeg gerne ville sætte fokus på, at det er usundt, og det er rimelig smadret at drikke. Det er det. Altså, du vil hellere gifte ned en i ens krop. Jeg kan ikke engang snakke lige nu. Fordi at jeg er nok blevet forgiftet. Hvis man tænker over det, så hælder man egentlig bare noget, ens krop ikke skal have, ned i kroppen. Og det er mærkeligt. Jeg tror, det har noget at gøre med, at man sådan, vi lever i en verden, som er sådan lidt hakket. Så det er ret fedt at få den der escape nogle gange sådan. Og jeg tror egentlig også, at det var sådan lidt det, som gjorde, at jeg begyndte at drikke sådan lidt mere, end jeg plejede at gøre. Det var egentlig mest bare det. Jeg synes bare, jeg havde fået et mega usundt forhold til det. Og det er det, jeg mener med, at jeg var lidt nervøs over at lave den her video. Og det er jeg stadigvæk lidt, fordi det kan godt lyde så voldsomt, når man siger, at man havde et usundt forhold til alkohol. Og jeg synes simpelthen, at tiden fløj, og jeg glemte ting, og jeg synes bare, det blev for meget sådan. Og så tænkte jeg, ved du hvad, jeg spilder lidt min tid. Og det var simpelthen, fordi jeg bare var træt hele tiden, og bare var sådan helt smadret. Så jeg havde simpelthen besluttet mig for, at jeg ville prøve ligesom at starte ud med at lave en video, hvor jeg sådan ændrede min kost og livsstil. Og det hjalp vold meget. Jeg havde det sindssygt godt. Oh, shit. Indtil at min lillebror havde fødselsdag, og så begyndte jeg egentlig sådan at falde i igen-agtigt. Spise dårligt, lidt for mange øl, slet ikke røre mig, bare sidde og spille computer, bare sådan alt muligt lort, som jeg bare ikke burde. For at sige det, som det nok er, så var jeg bare blevet doven og træt. Og det vil jeg bare sygt gerne lave om på. Og det er faktisk sjovt, fordi at det sådan i den periode, hvor jeg sådan startede spille igen, hvor jeg lige pludselig begyndte at sådan stå op og bare grind for hårdt videoer, og bare sådan synes, det var det fedeste, og det synes jeg selvfølgelig også, men når man er i et stadie, hvor man er træt og doven, så mister man meget kreativitet, og det var simpelthen det, jeg var så bange for at miste sådan fuldstændig. Så jeg tænkte, fandme, der skulle ske noget, og så mødte jeg Amanda-agtigt. Vi har kendt hinanden siden 2014 eller sådan noget, fordi vi har lavet YouTube begge to. Men Amanda, hun så igennem alt det der sådan, jeg følte virkelig, at jeg bare kunne være mig selv, og jeg følte virkelig, at det var noget helt andet. Altså, det er meget svært at beskrive, men... Og så havde jeg bare lyst til at ændre mig fuldstændig. Jeg synes bare, at jeg var stuck på et punkt, hvor jeg ikke rigtig kunne komme videre. Jeg føler, at den her video bliver sådan lidt mere seriøs, end jeg lige havde tænkt mig. Det er altså ikke... Jeg skal altså ikke tage det her som, at jeg er sådan... Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så havde jeg besluttet mig for at ændre det fuldstændig og give mig selv en challenge, fordi at Amanda, hun virkelig kunne se at igennem mig, og hun tog mig virkelig, som jeg var. Og det havde jeg bare lyst til at ændre mig for. Altså, det er en meget mærkelig følelse. Det bliver simpelthen den 1. januar, og allerede der, så tænker jeg, hvad fanden laver jeg? Hvorfor er det, jeg har givet mig den her challenge? Sådan allerede sådan efter et par dage, så sagde jeg til Amanda sådan, tror du ikke også, det er fint nok med et halvt år? Allerede der, så var jeg sådan, hvad fanden laver jeg? Altså, jeg skal sgu da holde ved de ting, jeg siger. Jeg skal blive nødt til at være true to myself. Så tænkte jeg, jeg bliver nødt til at holde ved. Og dagen gik, og jeg begyndte sådan at tælle. Okay, nu er det fandme også gået en uge. Okay, sygt nok, at man ikke har sådan rørt alkohol og drukket en øl bare sådan. Så gik det 2 uger, så var sådan, okay, det her det begynder at blive rimelig nice. Så gik der en måned. Og så begyndte jeg sådan at holde mig selv op ved sådan at lægge billeder på Instagram. Sådan, hvad jeg skal gerne lægge i en måned for ligesom at prøve at motivere andre. Også bare at motivere mig selv. Efter 4 måneder, så var jeg sådan lidt... Så var jeg faktisk pisse ligeglad. Men så kom alt det her... Rona, som bare har taget hele verden med storm. Og det var egentlig bare en perfekt mulighed for ligesom ikke at kunne tage ud, eller tage hen og så drikke øl med nogen, eller et eller andet sådan. Så det kom et perfekt tidspunkt for mig, egentlig. Men, eller,
Det kom overhovedet ikke på et godt tidspunkt for nogen. Men som sagt, efter 4 måneder, så var jeg faktisk ikke rigtig begyndt at tænke på det mere. Og sådan, så var man kommet ind i en helt anden rytme, hvor man faktisk bare laver alle mulige andre ting. For jeg var lidt bange for, at jeg ikke kunne se mine venner, uden at vi skulle drikke en øl, for eksempel. Og det kunne jeg sagtens. Det var faktisk det, jeg var allermest bange for. Da der så var gået et halvt år, havde jeg fuldstændig glemt det. Og jeg tror også på et tidspunkt, der glemte jeg fuldstændig at lægge billeder op på Instagram, for jeg bare sådan var pisse ligeglad, egentlig. Efter et halvt år, der var jeg kommet ind på et stadie, hvor jeg var sådan, hvorfor drikker man egentlig et alkohol? Og det lyder sygt mærkeligt, fordi det var blevet så normalt for mig-agtigt, at sådan tage over til nogle kammerater og drikke et par øl, eller et eller andet andet. Okay, det lyder nøje. Men så gik det egentlig meget nemt. Der var sommer, sol, hygge, og jeg havde Amanda, og jeg havde mine kammerater, selvom vi ikke drak øl. Altså, det var mega fedt, at det var sådan, faktisk. Og lige for at springe meget hurtigt ind på det hele, så gik det altså sindssygt nemt, altså det år der. Det gik virkelig hurtigt, og lige pludselig så var dagene bare gået, og så stod jeg faktisk og tænkte, shit mand, det er nytår lige om lidt, og jeg må drikke lige om lidt, men har jeg overhovedet lyst? Og det havde jeg faktisk ikke engang, jeg tænkte slet ikke over det, og folk, der kendte mig, sagde sådan, om nu er du snart gået et år, og så må du snart drikke igen og sådan noget. Og så sagde jeg tit sådan, jeg tror ikke, jeg har lyst. Men samtidig, så ville jeg heller ikke begrænse mig selv mere. Så drak jeg til nytår min allerførste slurk vin, som Kasper havde fået af en cykelhandler. Det var noget af en start. Nu filmer du, ikke? Kasper var fandme lige ved at misse at filme før, men det er simpelthen fordi, at i dag er det et år siden, at jeg drak alkohol sidst. Og det er jo lidt det hele har handlet om i 2020 for mig. Så nu vil jeg smage en eller anden vin, som Kap han har. Kap, er det seriøst? Skal det være så langt op i hovedet på mig? Jeg fik den af en cykelsmed. Ja. Det er den, jeg simpelthen tager. Der bliver den første tår. Ja, jeg skal lige se, om det smager, som det plejer. Der kommer det der, at det er moment i liv i første af. Det er mærkeligt. Det kan godt smage alkohol. Men det smager godt. Det er, god, det er faktisk god nok vin. Og så fik jeg et lille bitte, jeg skulle bare lige smage lidt whisky. Jeg kan godt mærke det. Længe siden jeg blev whisky. Det var meget godt, men det har fandme været krads med hjælp. Uha, var jeg. Det havde jeg da lige glemt. Den tredje ting, jeg fik, var et lille bitte shot. Altså noget kanel noget. Det var meget mærkeligt. Men efter det, så var jeg sådan, shit, jeg kan fandme godt mærke, at jeg har fået noget at drikke nu. Bare lige nærmest kunne smage alkohol, og så kunne mærke, at du havde drukket. Det var sygt underligt. Jeg var så bange for, at jeg ville få dårlig samvittighed, at jeg bare sådan ville tænke, det var det år-agtigt. For jeg havde virkelig overvejet at fortsætte den, men så igen, som jeg sagde før, så havde jeg ikke rigtig lyst til at begrænse mig selv mere. Sådan. Da vi så vågnede op dagen efter, den 1. januar 2021, så troede jeg, at jeg skulle dø. Hold kæft, jeg havde det dårligt. Jeg har aldrig nogensinde haft det så skidt, tror jeg. Jeg tror måske, jeg fik 7 genstande i alt, og jeg var helt knækket. Jeg kastede op dagen efter. Jeg kunne slet ikke sove. Jeg gik fra sengen ind i sofaen. Sengen i sofaen. Og var sådan helt, mine ben, de koksede helt ud. Jeg havde lidt dårlig samvittighed. Men samtidig så havde jeg det sådan, okay, jeg kan godt mærke, at det her, det bliver rimelig nemt at håndtere efterfølgende. Og ganske rigtigt. Altså, jeg tænker slet ikke over det. Jeg er faktisk mega ligeglad med alkohol. Jeg har også blevet tilbudt nogle øl førhen også af nogle kammerater, hvor jeg var sådan, nej, ellers tak, det er sgu fint nok. Jeg kunne virkelig mærke, at det var det, jeg havde brug for. Og det er sindssygt mærkeligt, fordi det er virkelig sjældent, jeg virkelig mærker efter. Men når jeg så gør det, så fungerer det bare mega godt. I løbet af det hele år, der skete der rigtig mange ting med mig. Jeg blev meget mere glad, jeg havde meget mere overskud. Jeg lavede sygt mange videoer, jeg havde det bare mega sjovt sådan med nogle kammerater og sådan, uden at drikke øl. Altså, jeg synes virkelig, det var fedt, og det har virkelig også fået mig til at tænke, hvordan det ikke skal være igen. Som sagt, så havde jeg bare et usundt forhold til det, følte jeg selv. Jeg håber i hvert fald, at der er nogen, der har måske fulgt med på Instagram, eller at det kan måske bare inspirere til at måske tage et halvt års pause, 2 måneders pause. Jeg kunne i hvert fald godt mærke, at det var det sygeste valg, jeg nogensinde har lavet, og følelsen af, at man har gennemført det, er virkelig lækkert. Det er sindssygt. Altså, det er en sindssyg følelse. En helt anden ting, det var, at jeg begyndte at motionere ret meget. Jeg gik sindssygt meget. I sommer sagde jeg, da det var mega godt vejr. Lige siden indtil nu har jeg bare gået mindst 10.000 skridt hver eneste dag. Og det er derfor, vi står her i 2021 med et helt nyt nytårsforsæt. Og jeg har seriøst fundet ud af, at nytårsforsæt fungerer sindssygt godt for mig. Men mit nye nytårsforsæt, det er egentlig bare at leve sundt. Altså ikke overdrive, ikke spise for meget og ikke, bare leve sundt egentlig. Spise en masse grøntsager, drikke en masse vand, ikke spise så meget sukker, som jeg plejer at gøre. Og det går faktisk sindssygt godt allerede. Vi er jo allerede, som sagt, den 12. i måneden her. Og det er sygt mærkeligt. Jeg har tabt mig
Jeg skal lige regne. Jeg er ikke så god til at regne. Jeg har tabt mig 7 kilo siden sådan slut november-agtigt. Og det er egentlig bare ved at motionere og slet ikke spise noget froder. Jeg har lige fået lidt slik i ny og næ, men det er fandme lidt. Altså helt vildt lidt. Og ved det, der har jeg bare tabt mig 7 kilo. Det er for sindssygt jo. Og så, jo, så har jeg også skåret mega meget ned på maden. Altså, okay. Jeg har bare lavet være med at spise alt for meget. Altså overspise. Det var jeg sygt god til at gøre før. Til sommer, der har jeg tænkt mig at lave et nyt projekt, som kommer til at være rimelig hissigt. Jeg har bare fundet ud af, at det er mega fedt for mig at lave de her challenges. Fordi at man får det også bare godt efterfølgende, når man har klaret det. Det var egentlig bare det. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget mere jeg kan sige. Tusind tak, hvis du var med. Og lige en opdatering. Jeg sidder med den her froderfredag. Og så kom jeg bare lige i tanke om, at vi filmer froderfredag nu her i overmorgen. Så det kommer på fredag igen. Vi vil gøre det så meget som overhovedet muligt. Vi ses. Jeg slutter herfra. Skal vi lige have den, eller hvad?